Hej og velkommen. Et værelse med udsigt over havet. Har du et billigere værelse? Dette værelse er for dyrt for mig. Har du værelsesoversigt med priser? Hvornår lukker du? Har du en større bil? Har du et kort? Hvor meget koster den per kilometer? Er der en vej, som går gennem et smukt landskab? Hvornår skal jeg aflevere bilen tilbage? Vil du anbefale, at man blaffer? En dansk vand med is. Kan jeg få en øl? Kan vi se dessertkortet? Har du en børnemenu? Jeg vil gerne bede om en sodavand. Ti, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.